Okay. Så der. Okay, det her, det er længe siden, jeg har været på min JH-kanal, og jeg er udenfor lige nu. I kan ikke se mig. Det er lidt svært, fordi det er varmt udenfor. Men der er lige nogen, der skal komme. Sådan. Og ja, jeg har lavet en ny kanal, hvor jeg laver gameplays, og hvor jeg laver videoer om GTA og Black Ops og nogle andre spil og alt det der. Yeah. Og i dag så skal jeg lave en der på min nye kanal, og jeg skriver ned i beskrivelsen bag min nye kanal. Men det kommer først ud på fredag. Først på fredag. Hvad? Det er fordi, der er nogen fra min klasse, der er foran. Og endelig kan I se mig. Og ja, der står et eller andet med spise en teske og mel. Og ja, og så kunne jeg kyske flere. Og så og der var også flere, jeg kunne bare ikke huske, hvad det var. Det var at spise en teske mel. Og æd en chili. Og ja, I finder ud af, hvad det er. Eller, ja, og så kunne jeg ikke huske flere. Og I skal ikke lytte til hende der foran. Det er bare noget, hun finder på. Jo, det er bare noget, du finder på. Nej, det er ikke noget. I skal bare lade være med at tro på det. Vi lyver nogle gange, os begge to. Nogle gange så lyver vi begge to. Så det kan være, hun lyver lige nu. Så ja, hun lyver overfor jer. Okay, jeg skriver ned i beskrivelsen, hvad min nye YouTube-kanal eller gamer-kanal hedder. Og dengang, eller lige nu hedder den All Gameplays, GTA, Bo 3. Men nu skifter jeg den til hvad? Du skal huske at like Dennis og Nova. Nej, det behøver jeg ikke. I skal, okay, eller gå ind i deres kanal og så bare lave det, og så bare gå ind og dislike dem. Det er bedst, fordi de siger, de spørger deres klasse, hvor mange dislikes de kan få, så bare giv min dislikes, okay? Fordi hvis de får et like, så hvis de får nogle likes, så laver det ikke videoer mere. Slet ikke. Og ja, det var det. Vi ses. Er der noget, du vil sige? Ja. Hvem er din drømmepige? Hvad? Hvem er din drømmepige? Hvad? Hvem er din drømmepige? Er det en, der hedder Janice? Nej, det er en, der hedder Carson. Okay, bare roligt. Ja, bare roligt, jeg har ikke nogen. Så vi ses.